Så efter jeg har været i Herning, så har der været rigtig meget at rydde op og vaske og rengøre. Både i hus og i stald og i lastbilen og skoene, jeg havde med. Der er jo mega dårligt vejr, så jeg er i gang med, at jeg sorterer affald. Jeg smider heller aldrig affald i naturen. Og jeg er ved at få bugt med det. Og det er jeg bare mega glad for. Alt er cleanet, kan I se. Alt er cleanet herinde. Alt er ordnet her. Mangler kun lige det sidste. Alle underlag er vasket. Det hører også med til sådan en hverdag, som jeg har. Over and out.